Velkommen til pressemøde. Det sidste pressemøde inden sommerferien, hvor byrådet jo selvfølgelig også går på sommerferie. Det første punkt, som I jo skal tale om, det er omkring, at I får den her månedlige budgetopfølgning. Så er der noget nyt i det? Altså budgetopfølgningen er, ja, der er altid noget nyt i den, skal jeg lige sige, men den ser meget god ud lige i øjeblikket. Selve budgetopfølgningen konsoliderer jo, at vi har en intakt kassebeholdning, for hvis du gør den op på dags dato, eller ved udgangen af maj måned, så vil vi jo have stadigvæk de der 56 millioner i likviditet. Vi har aldrig prøvet så meget på den her årstid at have så mange penge, men det er kun lækkert. Altså selve besparelsen, det er jo det, man tænker på opfølgningen på hele budget 11. Den er nu gjort op til, at de der 7-8 millioner, 8 millioner, hvis man skulle tage og lave besparelser nu, men det er ikke nødvendigt, fordi vi får også lidt indtægt ekstra på den refusionsomlægning, der sker på hele beskæftigelsesområdet. Der er lavet en ny model fra statens side, der får vi jo faktisk et tilsvarende beløb ind. Skal vi så reservere, hvis der bliver nogle tilbagebetalinger? Vi kender jo ikke, hvor mange der har fået, og hvordan der var ledet så mange aktiveringsforløb endnu hen over året. Så derfor må vi være lidt tilbageholdende. Men i og for sig går det jo OP op, hvad det angår. Så derfor har vi jo ikke sat udvalgene i gang med at finde besparelser her i 11. Vi regner med, at det klares på en flot vis i år. Det gjorde det jo ikke sidste år, hvor vi måtte til lommerne, han har sagt, at spare 22 millioner også på denne her årstid. Det bliver ikke tilfældet i år, fordi der har været sådan en stram økonomistyring, og man har holdt igen rundt omkring, så kan man sige, går vi det hele igennem, plus holder tilbage lidt i de budgetoverførsler, hvor vi havde 20 millioner. Vi kom igennem selvfølgelig, nogle skal vi jo finde 3-4 millioner, og sige, jamen, dem må vi lige holde igen og vente med måske et år. Ikke? Så har vi fundet det beløb, der skal til for at justere budget 11 ind. Så det er kun, hvis man skal snakke om bekymring i den her forbindelse, så er det, at vi er ved at samle tal ind med henblik på budget 12. Vi går til møder med KL og hvad ved jeg i øjeblikket. Ikke fordi det ser dårligt ud, men selvfølgelig er vores udgangspunkt jo altid et hul i kassen, når man har et budget på 2,4 milliarder næsten. Ikke? Hvad vi også vil have, så vil der i den første udskrivning altid mangle en 20-30 millioner. Det har der gjort hvert eneste år, og så tager man den derfra, hvor vi så skal se, hvordan vi kan få det til at hænge sammen. De tal har vi jo først om en måneds tid, så det er jo noget, man kan hygge sig med her i sommer. Men det ser rimeligt ud, lad mig sige sådan, når budgetopfølgningen på det nuværende budget ser godt ud, og vores likviditet er altså meget god endda. Nogle gange har vi været omkring nulpunktet på det her tid. Det er vi ikke. Regeringens politik omkring nulvækst har jo selvfølgelig i kommunerne mødt noget modstand, ja. Men vil du nu sige, når du ser tilbage, at det måske var en god beslutning? Nej, det synes jeg ikke, fordi nulvækst er for meget. Vi har jo strammet til. Man får ikke på alle områder de ydelser, man fik før. Vi har måttet skære noget af den øverste flødeskum væk, og det er der også mennesker, der mærker og kan ikke forstå. Det fik vi tidligere, det kan vi så ikke forstå mere. Det er selvfølgelig det små, fordi servicen er jo næsten intakt. Vi toppede, som jeg siger, servicemæssigt i 2009 i Ishøj Kommune. Og går så lidt ned, men det er ikke noget, man må sige, at der egentlig er et serviceskred. Vores ambition er selvfølgelig at holde det høje serviceniveau med de justeringer, der så skal til at holde det. Og det ser det ud til, indtil videre i hvert fald, at vi godt kan. Men jeg ser gerne en nulvækst, som jo alt andet lige i en kommune, som ikke er en gennemsnitskommune, er det samme som minusvækst. Fordi masse sociale, undervisningsmæssige udgifter stiger, og dermed er det ikke, går det ikke bare i nul, når man får det samme som sidste år. Det gør man kun, hvis alle udgifterne også holdes på det samme niveau, og det ved vi jo, det ikke gør. Det kan vi give masser af eksempler på her i Ishøj Kommune. Så derfor bør der være en vækst, også i de kommunale budgetter, på 1-1,5%. Kan vi bare komme op på 1%, hvis vi nu får en ny regering, så er jeg tilfreds. Så vil det se helt anderledes ud. Nu har KL jo lavet en aftale med regeringen, så altså, hvad er det for nogle udsigter, der ligesom er fremover? Jamen, udover nulvækst jo fastholdes, så er der nogle, hvis man skal tage de positive udsigter, så er der, man vil se på nogle af de specialiserede sociale områder, også på undervisningssiden, og se, om man skal kompensere lidt mere. Og så har man kigget lidt på den her medfinansiering på sundhedsområdet, som vi blandt andet har været så utilfredse med, for man forlader grundbidrag
aktivitetsbidrag, alt bliver nu aktivitetsbestemte bidrag til hospitalsophold. Vi stiger lidt, men ikke så meget, som man kunne frygte. Jeg så tallet i går, at Ishøj Kommune skal ind til det til næste år betale 76 millioner kroner til, når folk bliver indlagt på hospitalerne. Det er jo trods alt en væsentlig andel penge, så skal det jo have, at vi bruger en 20-30 eller mere på det forebyggende arbejde. Så i alt er vi langt over 100 millioner på det her område. Og så tænk på, når man kommer tilbage igen og skal visiteres til plejeområderne og den hjælp. Det er et meget dyrt område, men jeg håber, at vi på det område i hvert fald holder skindet på næsen. Men vi får en lille ekstra udgift her. Det er der ingen tvivl om. Så de her aktivitetsbestemte bidrag, altså kan du give et eksempel på en borger, hvordan det sådan kan være svært at styre? Jamen det er svært at styre, fordi udgifterne tredobles, ikke? Så kommer der selvfølgelig lidt kompensation den anden vej, men ikke 100%. Altså hvis en borger bliver indlagt på et hospital fra 2012, og det er en lov, som man har vedtaget at træde i kraft 1. januar, så koster det 5.000 døgnet, ikke? Hvor det kostede de her 1.500 kroner før. Altså det er jo en væsentlig stigning, og ambulante behandlinger, som mange går i dag til ambulante, også operationer, bliver sendt hjem igen stort set samme dag. Og de var meget billige før. Det var derfor, man indførte dem i sin tid. Og de kostede ikke mere end 350 kroner for en kommune. Men de stiger jo så til 1350. Så det er nogle pæne stigninger, der kommer. Og så skal vi fordoble. Og ja, altså, hensigten er at være, så skal man bare fordoble sit budget til det forebyggende sundhedsarbejde, så går det lige op. Men sådan spiller klaveret ikke helt, fordi sygehusene, hvis de gik med på den hospitalerne, så ville de jo miste indtægter. Så det betyder bare, at de forlænger behandlingerne, så de får samme indtægter ind. Det har vi jo påpeget gang på gang, at du får udgifter både til ekstra hospitalsudgifter og også til det sundhedsforebyggende arbejde, uanset hvad man laver. At det virker hamrende uretfærdigt. Og det ser ud som om, I bliver hørt på det nu? Lidt. Ikke fuldt ud, men lidt. Noget andet, I også skal tale om, det er omkring en kommuneplanstrategi for Ishøj Kommune 2011. Ja. Jo, altså kommuneplanstrategier har vi jo kørt med i mange år, men nu kommer der også hele klimaområdet med, og så vil man lave en samlet, det er forslag, og det vedtager byrådet selvfølgelig også, der er ingen, der er imod det, en samlet kommuneplan og energi-klimastrategi, kan man sige. Det er meget vigtigt, at vi tænker i de baner i dag, så vi virkelig er med til at reducere vores CO2-udslip på forskellige vis, og gå vores ting igennem. Der må være store besparelser at hente på klima- og miljøområdet, hvis man virkelig går det igennem. Og ikke bare bruge løs af energien, kan man godt sige. Men det kræver ændringer på mange områder. Og i alle kommuner, men selvfølgelig også i Ishøj Kommune. Det er det, vi gerne vil have ind. Yderligere hele vores kommuneplanstrategi, det er jo så, hvad kan vi udvide med? Som sagt får vi et nyt areal til erhvervsområdet over for det store erhvervsområde. Får vi et område, der skæres af ned til motorvejene. Et trekantområde, meget stort kvadratmetermæssigt. Man kommer jo helt op til Kunstforeningens hus, kan man sige. Men det kan jo så udstykkes til erhvervsområdet, fordi staten har sagt, de opretholder ikke deres ønske om, at transport går dår igennem der. De er tilfredse med at have fået den højhastighedsbane igennem, også de grønne områder. Men så får vi da heldigvis nogle arealer, der ikke kan bruges til andet, og så kan vi disponere over det. Det er jo sådan, det spiller området. Og der er jo stor efterspørgsel faktisk på, ja, på det industrigrunden. Det er der. Altså, det håber jeg kan blive en stor positiv ting, fordi så kan vi jo sælge den jord, udstykke det, og det tjener vi altså ret mange penge ved. Og det kommer jo masse mennesker til gavn. Ikke mindst dem, der skal have ydelser af kommunekassen. Noget andet, som også kommer lidt ind under miljø, det er i forhold til idræts- og fritidscenteret, som skal være med i sådan et demoprojekt. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det er det, fordi vi er med i vores strategi her, sammen med Albertslund plus nogle andre kommuner, så er vi med i et klimasamarbejde, kan man godt kalde det. Ikke? Og det er et samarbejde, vi lavede. Vi var en af de første kommuner, der gik med. Det er et samarbejde, vi lavede med det private
og det offentlige. Der var nogle få kommuner, der gik med. København gik med fra starten, skal jeg lige sige, derfor battede det jo lidt. Og så de private investorer, der skulle være med. Det kunne være store virksomheder. Og der har man lavet en såkaldt plan C. Man kalder det A, B og C, men den store plan hed plan C. Der er som ikke noget specielt i det. Så betød, at man skulle lave store energivenlige projekter. Det kan være i forbindelse med de store nye supersygehuse, vil man sætte noget ekstra i gang, også på klimaområdet. Det er i hvert fald en af de ting, der snakkes om. Og det er jo noget, der batter noget på pengesiden også. Og der skal kommunerne, der er medfinansierende, det er vi jo så, skal vi jo så gå ind og sige, jamen så skal man også lave noget i de kommuner, blandt andet Ishøj Kommune, der er med i det. Det er de også sagt god for, og vi har udpeget et projekt som et demonstrationprojekt. Og der har vi valgt Idræts- og Fritidscenter og sagt, jamen så går man klimamæssigt det igennem, hvordan kan man spare på energien og gøre klimaet bedre på forskellige vis. Så det kommer til at indgå. Det foregår på den måde, hvordan skaffer vi mandskab til det, kan man sige, når vi ingen penge har. Men der er det jo fællesskabet, der træder til og siger, okay, på et tidspunkt arbejdes der så her i Ishøj på det. Ishøj har jo en medarbejder med i det hele, så sender de andre jo, der er med i det, de sender jo medarbejdere til det projekt, så vi ikke kan betale ekstra for det. Det er faktisk en rigtig god samarbejdsmodel, man har besluttet her i det her klimafællesskab, vi nu har. Det er det, der går ud på, og der har vi som sagt valgt Fritids- og Idrætscenteret ud. Så de redskaber, som man ligesom får prøvet af der, er det så noget, som vil komme andre steder i kommunen til gode? Ja, det er jo meningen med det, at hvis det lykkes, og hvorfor skulle det ikke lykkes, man sætter jo ikke i gang, hvis man ikke har en forventning om, at der er noget at hente, så kan det brede sig til andre offentlige institutioner. Det kan være boligselskaber, måske nogle af firmaerne også kunne blive interesseret i at bruge de modeller og de resultater, der kommer ud af det. Det er jo sådan set sådan, det virker. Så man vil lave for eksempel en måling af bygning, hvor meget varmetab der er? Og... Ja, det er jo det, du går igennem. Og det er i hvert fald boligselskaber meget interesseret i. Det har været en af forudsætningerne for al den renovering, der boligselskaberne, der er sket, at man skulle minimere varmetabet, og dermed også for forbrugerne få deres varmeregning ned. Så vi var også en lille smule inde på, omkring det her med industrien, med når der nu skal laves Ringstedbanen der. Der Banedanmark har jo også noget i gang omkring inddragelse af vandinspektørerne. Ja, hvor Ishøj jo faktisk har 0,3% andel. Ja, det er jo det er næsten ikke værd at snakke om, men det har vi jo. Vi er jo med i det fællesskab omkring vandinspektørerne også, for det er fordi, vi har hele Stor Vejlå og udløbet i Køge Bugt. Jo, det er jo klart, at hvis man inddrager, jeg tror det er 40.000 kubikmeter vand, man faktisk inddrager fra statens side omkring vandinspektørerne, så er det jo ret meget. Og det må man jo give en erstatning for. Det gør man jo også. Man er ved at regne priser ud i øjeblikket. Og der kan man så sige, at Ishøj får 0,3% af det beløb. Det vil vi dårligt kunne mærke. De andre, som har får en halvdelen eller 30-40% af det, det er noget helt andet. Altså det er jo Albertslund og Høje Taastrup, der først og fremmest har gavn af det. Selvfølgelig også lidt til vandinspekt. Det hedder jo trods alt vandinspektørerne. Men forestil dig, at man skal have et tog kørende hen over en sø. Det kan man jo kun, hvis det kører højt op i luften. Ikke? Der skal altså laves nogle arbejder, så det kører over søen, op på en høj bro, eller hvad vi skal kalde det, nærmest kører op i luften. Det kan teknisk godt lade sig gøre, men det tager jo dels udsynet, og dels de muligheder, der er for vandet, der ligger lige ned under, hvor toget kører. Og det må man så fra statens side betale en erstatning til, og det gør man jo også. Så det er slut med at være på vandski der? Det tror jeg ikke, det er, men det er muligt, det skal lægges lidt om. Så bruger man de penge, man får ind, skal jo bruges til hele projektet med Store Vejlå og de vandløb ned mod Køge Bugt. Det er jo sådan set det, der er meningen. Så er der også lidt omkring, i den forbindelse, ændringer af offentlige kommunale veje og stier. Ja. Når jeg er i forbindelse med banen, der er noget, der bliver lagt om. Det gælder i øvrigt alle kommunerne, ikke? Det må man så bare gøre. Det er ikke, fordi det er så voldsomt her i Ishøj, men der er selvfølgelig... Man må gå det hele igennem, og så se, hvor er det, vi er nødt til at lægge lidt om, afhængig af, hvordan den endelige baneføring bliver, ikke? Det har man jo også forsøgt at tage højde for her i Ishøj. Det er ikke noget sværligt. Det er ikke noget, som man siger er et stort problem for os. Men vi skal bare huske at gøre det, der hvor banen nu kommer.
Der er nogle stier og nogle veje, der bliver berørt i det område. Den kommer jo til at gå i det lidt grønne område hen mod Vejleåvej. I har et punkt omkring asfaltarbejde 2011. Altså de her sådan, hårde vintre, vi har haft, det har jo været hårdt for kommunernes budgetter i forhold til, at det jo slider på asfalten. Ja, det må og der er sige. Også en hel del reparation her i Ishøj. Ja, meget. Og vi kunne bruge mange flere penge. Dem har vi så ikke. Der kan afsættes 3 millioner her og nu, og så kan arbejdet gå i gang med det her i sommer. Det skal jo laves i den gode tid. Og det, der er karakteristisk, det er jo, at man kan sige, at man begynder i den anden ende af kommunen, end hvor vi sidder i bymæssige område lige i øjeblikket. Begynder op i Torslåne, og så er det ellers ned på stationsvejen, Ishøj Stationsvej, som vi aldrig har repareret på før, fordi det var jo en amtsvej, og amtet afleverede den i pæn stand, men nu er der jo gået en 3-4 år. Og nu hænger vi så selv på den udgift. Og bare det lille stykke, vi nu skal starte med at lægge ny asfalt på fra Tostrup Køgevej, og så ned til Ishøj Landsby, Tostrup Valbyvej, koster 1,6 millioner. Så kan man næsten regne ud, når den skal helt herned til Ishøj Strandvej, hvad det vil koste i de næste etaper, i de næste år. Det er meget dyr. Vi har aldrig haft så dyre områder med vejbelægninger før for en enkelt vej. Men det er jo næsten som en motorvej, benyttes af tung trafik, som kommer jo fra Tostrup transportcenter, og så kører ned til motorvejen. Det siger jo, at det slider hårdt på det. Så gør det sådan en vinter, som vi har haft, det skaber jo nogle meget kedelige huller i vejen. De lapper så hurtigt, men lapperier holder ikke mange måneder. Det er en ny belægning, der skal til. Det ved vi godt. Det må man så tage med, ligesom man også laver nogle arbejder på selve Tostrup Valbyvej. Og så når man i den omgang jo ikke længere. Der er man lidt bundet på hænder og fødder, når man kun har 3 millioner. Men er det noget, I har talt om i byrådet også i forhold til, I skal jo selvfølgelig tænke snart budget for 2012, altså at lægge flere penge til side til det her asfaltarbejde. Det gør man jo andre steder. Ja, jeg ved ikke, om vi lægger flere penge til. Det er 3 millioner, vi lægger til side nu, eller i år. Vi vil da bestræbe os for at få det op på 4, men jeg kan jo ikke love noget. Det afhænger af, hvordan vores første budgetudmelding ser ud, når vi har alle tallene fra de landsudligninger, udligninger mellem landsdele og så videre, kommer ind. Og det giver os altid et underskud i første omgang. Det ved vi jo på en 20-30 millioner, og så må vi tage den derfra. Men vi har brug for penge også til dæklag, som det hedder i det tekniske sprog, men det er at lægge mere asfalt på vejene. Et andet punkt, som I skal tale om, det er, at der kommer nye priser på madservice, fordi der skal jo komme den her nye madordning til september. Så ja, der bliver noget prisstigning der. Ja, det gør der. Og det er jo sådan, hvad skal man have bragt mad ud? 2 retter, det er der jo nogen. Det er ikke alle, der får 2 retter. Så vil den stige til 91 kroner. Hvis man kun vil have 1 ret, så er det 76. Det er en lille stigning. Den er ikke så stor. Men det, der er mere spændende, det tror jeg ikke, vi har cirka nogen af 90 pensionister, der får udbragt mad hver eneste dag. Det volder nok ikke så store problemer lige det her, men vi skal jo omlægge hele madordningen. Det kan måske volde os lidt større problemer, hvis den ikke kommer til at fungere i form af, at der kun køres ud fra september, når den nye ordning træder i kraft, køres ud 2 gange om ugen. Og så skal man så selv derude varme sin mad op. Man får selvfølgelig mad, så man kan klare det hele ugen. Det skal man så selv varme op, men der har vi jo sagt, at vi er godt klar over, at der er en hel del, der ikke kan det. De har ikke været vant til det. Og så skal man have stillet en mikroovn til rådighed, hvis man ikke har den selv. Det gør kommunen så for en. De låner den i citationstegn, men det vil den nok aldrig tilbage. Men man låner den i hvert fald. Og så skal man selvfølgelig have en instruktion. Hvis der er nogen, der ikke kan, så får den lidt instruktion i, hvordan man bruger den. Vi skal sikre os i hvert fald, uanset hvilken ordning vi har, at man får og har mulighed for at få et varmt måltid mad hver eneste dag. Og altså, hvad er den feedback, I har fået i forhold til det, hele den her madordning? Er den blevet godt modtaget? Jo, det er den da. Men nu er den jo ikke afprøvet endnu, skal jeg lige sige. Og jeg tror, det er 4 byrådsmedlemmer, der har meldt sig til at afprøve
inden man slipper den løs på pensionisterne. Og det sker jo så efter sommerferien, formentlig i august, eller begyndelsen af september, jeg ved ikke, hvornår det bliver. Og det har vi sagt, det skal det da have lov til. Og så se, om det ikke er en bedre ordning, at man virkelig får et godt måltid mad, som er varmt hele vejen igennem, hvor der før var klaget over, at det var for koldt, inden de sidste fik maden ud, og kartoflerne var ikke ordentlige. Det var som om, man fik moset kartofler hele tiden osv. Der var mange klager over det til sidst. Det vil da gøre noget ved. Men vi skal finde en ordning under alle omstændigheder. Skal vi finde en ordning, som er tilfredsstillende for pensionisterne. Det er sådan set den ambition, vi har. Det er en lille ting, synes mange, fordi det ikke er så mange mennesker, men det er jo noget, der skal fungere. Fordi hvis ældre mennesker ikke får det her næringsrige måltid hver eneste dag, så kan de risikere at dø af det simpelthen. Så det skal vi altså have noget tjek på, at den ordning kommer til at fungere på en hensigtsmæssig måde. Og her afslutningsvis kan vi jo lige runde de mange anlægsarbejder, der sker her rundt om i kommunen, fordi der er jo noget, der ligesom stille og roligt begynder at løsne sig, i hvert fald på vejstrækningerne. Kan du fortælle lidt om, eller give en opdatering på, hvor langt vi er nået der? Ja, vi er nået langt, altså her, hvor vi sidder i øjeblikket og kan kigge ud på Ishøj Stationsvej og den nye Rådhusplads, som i øvrigt bliver meget flottere end jeg troede. Det er ved at være færdigt. Går måske en lille uge, inden det hele er færdigt. Altså, de opstriber vejen i øjeblikket, de har asfalteret, og så skal der jo skilte op til sidst. Man kan jo ikke slippe trafikken løs, hvis man ikke har sagt, hvor bilisterne skal køre hen. Man skal jo ligesom vende trafikken om. Man skal køre ind af bycentret her. Man kan også køre ind via Stenbjerggårds Allé. Men til Bilka kan man kun køre ind af fordøren, altså mod Rådhuspladsen, og så ned i Bilkas parkeringskælder, hvor man kører direkte ned, og efter at komme igennem rundkørslen, og så skal man køre ud der, hvor man kører ind. Altså hele det skal lægges om, og det skal kræve nok noget instruktion. Der vil være nogen, der ligesom vejleder i de første par dage. Det synes jeg er gået hurtigt, og det er færdigt. Vi har sat, at vi vil åbne den her strækning først i 7. Det er nok færdigt et par dage før. Ingen tvivl om det. Og så kan man sige om Ishøj Strandvej, som også har taget lang tid. Den lå stille. Meget lang tid. Men nu arbejdes der jo døgndrift også på den færdige. De siger, den skal være færdig allerede denne uge. Kan måske tvivle lidt på det, men i hvert fald først i 7. er den også færdig. Og så maler vi stationsforpladsen, og den bygges der jo videre på, fordi den er jo ikke færdig endnu. Det kan den ikke. Men de trafikale forhold, altså alt det, der skal fungere der, inklusiv busholdpladsen, den er jo ikke færdig endnu. Det er jo midlertidigt, som den er der. Skal ligge der, men der skal jo ske noget mere, så det bliver pænere. Og er først færdig i januar og februar næste år. Og så er boligerne klar til indflytning 1. maj. Så er hele det store projekt, vi satte i gang, det er færdigt. Så skulle vi jo gerne, fordi vi lige har rundet 21.000 indbyggere. Så siger jeg, at vi skal da op på 22.000. Fordi hvis vi skal holde den service, vi har, den store sociale service, vi har, så skal vi være flere indbyggere der. Det er jo meget enkelt, det her. Og vi skal sørge for, at der kan flytte 1.000 mennesker mere ind i Ishøj Kommune. Og så skal vi have gang i byggerier. Vi får det over på kirkepladsen. Hvis jeg er i kirken, får vi det her seniorbofællesskab. Tegningerne kommer. Jeg troede, vi kunne nå det inden sommerferien. Det bliver 1. august, og så begynder sagsbehandling. Og så forhandler vi i øjeblikket med hele Scania-grunden ned mod Hyundai. Også hvor der skal bygges boliger og butikker. Det er, hvad vi er gang i lige i øjeblikket. Og så er der selvfølgelig Ishøj Landsby. Ja, når nu til Ishøj er rykket ud, og Kirkebjerggård er tom, så ender det nok med, jeg bliver nødt til at sige det sådan, fordi byrådet formelt ikke har vedtaget det, så ender det jo med, at længerne, måske også stuehuset, det skal vi lige diskutere færdigt, bliver revet ned, og så bliver grundene udstykket, solgt til et byggefirma, der gerne vil bygge. Det er jo typisk ejerboliger deroppe, ikke almene, som vi bygger hernede, og man kan få noget pænt rækkehusbyggeri, eller hvad man nu kan. Vi så jo med Mærlegårds Vænge, man fik Bylover Nielsen til at gå ind og bygge et meget flot kvarter, synes jeg. Og det kunne da være dejligt, hvis man også kunne få det på Kirkebjerggårds jord. Ja, så alt i alt, der tegner det jo meget godt.